Så går det igen sydover og starter ud i rimelig fint vejr. Og skal prøve at nå så langt sydpå som overhovedet muligt. Det er den 13. juni, og skal nu til Kristiansand den 14. Jeg har en færge den 15. juni. Så det er bare med at spænde rullen, og så se at komme sydover. De har lovet regn hen over fjeldet senere på dagen. Så det er med at nyde det gode vejr nu. Jeg kan allerede se skyerne, de håber sig op ude i horisonten. Så der er ikke andet at gøre, end at blive tænderne sammen, og så se at komme sydover. Højfjeld. Det er noget.
Så kom regnen. Det er ikke det bedste ved at køre i. Det varierer en hel del, men regn kommer der altså. Så alle regntøjet er kommet på. Og køligt er det også her hen over fjeldet. Og det gør det jo ikke bedre, når det regner sådan, som det gør. Men som nævnt tidligere, jeg har ikke andet at gøre end at bide tænderne sammen. Og så se at komme så langt sydpå som muligt. Men selv i regnvejr er Norge jo smukt. Endnu en lille hytte, og hr. Iversen han roder. Dejlig lille hytte, og i de smukkeste omgivelser. Fandt campen på Google Maps. Der er ikke så mange camp, når jeg kommer her længere sydpå. Men der er godt nok mange fastliggere. Og Springgaden står her. Og der er noget så ualmindeligt møve og beskidt. Det bliver noget en omgang, den skal have, når jeg kommer hjem. Men den har gjort det godt. Og vejret er kommet til den bedre side. Har kørt i en del regn i dag. Men her hen under aften, så klarer det op. Så man kan jo ikke klage over omgivelserne. Det er smukt. Ualmindeligt smukt. Det er ikke så ringe. Og nu kan jeg godt mærke, at mit jeg virkelig kan mærke.
Jeg kan mærke, at jeg trænger til at komme hjem. Nu skal alle indtrykkene sætte sig. Og det er nogle gevaldige fastlæggere og bygget campinghus til det hele. Men det er åbenbart noget, de kan erhverve sig. Og jeg kan se, at nogle af dem, de står til salg. Og det er et lidt specielt sted. Men alene det er jo en oplevelse. Så nu vil jeg gå tilbage til den lille hytte og begynde at overveje at lave noget aftensmad. Hej.